Hej Scootergalleri. Jeg har fået en masse spørgsmål over, hvordan man laver Angel Eyes på en Hot 50. Så det vil jeg jo gerne vise lige nu. Det er egentlig ikke så nemt, som man tror. Først så piller vi frontskjoldet af, og så skal vi have den her ud, lygtehuset her. Det jeg gjorde, var at jeg borede 2 aflange huller heroppe, som jeg nu har dækket til med elektrisk tape. 2 aflange huller, så sænkede jeg Angel Eyes'ene ned. Og så har jeg limet dem fast, sådan lige der og lige der, med ganske almindelig superlim. Men jeg fandt ud af, at man kan faktisk gøre det på en lidt nemmere måde bagefter. At hvis du kan lave sådan, så du kan skære det hele vejen rundt om her, så du får det her af, kun det løs, lidt klare plastik her, så er det meget nemmere at komme til og meget nemmere at lime det fast. Nå, så kommer vi til det elektriske. Først så samler du de 2 positive, de er her, og de 2 negative, de er der. Og det er egentlig ret nemt. Det negative har jeg bare sat til noget stel, og det er jo bare noget metal. Her har jeg bare sat der. Og det positive, der fandt vi noget plus. Skal vi se om jeg kan finde den her et sted. Den er her. Den er her på den selve til tændingen. Der kan du rode med, se om du kan finde noget strøm i en af ledningerne. Jeg mener det er den røde ledning der er derinde. Der. Så der laver du bare et hul hernede. Sætter den til. Dækker selvfølgelig hullet godt til. Og så lader du en af ledningen komme op derfra, ikke? Den kommer herfra. Den blå der. Op her, så op til knappen. Som sidder på min inderskjold herinde. Lige her. Og så, når du har gjort det, og det hele sidder på, det er lidt svært at gøre det med en hånd her. Sådan der. Og så er der lys. Hvis I ellers har brug for flere spørgsmål, så bare send nogle beskeder. Hej.